Til kirkeråd har vi fundet på en leg, som vi kalder for rutsch og kast. Til rutsch og kast skal du bruge 2 bøger, 2 kopper, 1 rulle tape og 6 bordtennisbolde. Du skal nu tape kopperne på bøgerne sådan her. Nu skal du sætte noget tape på gulvet, så du kan med fordel bruge malertape. Lav en lang startlinje. En halv meter længere henne skal du lave endnu en linje. Og nu skal du lave 4 små linjer med 30 cm mellemrum. Nu er du klar til at spille. Du lægger bøgerne med kopperne på gulvet, og når begge deltagere er klar, sender I dem afsted med foden. Nu skal begge deltagere prøve at få så mange bolde i kopperne som muligt. Hvis en bog ligger inden for den første streg, får man 0 point for hver bold, der kommer i koppen. Hvis den ligger inden for den anden streg, får man 1 point, tredje streg 2 point osv. Hvis bogen ligger lige over en streg, så får man det højeste antal point. Det vil sige, at hvis en bog ligger sådan her, som ligger lige hen over stregen, så får man 3 point for hver bold. 3, 2, 1, nu! Yes! God fornøjelse.